Mekka, som en mindekoncert for George Harrison er for inkarnerede Beatles-fans. Vi fulgte en af de største på turen til London. Vi står lige ved artistindgang, så og jeg har min Harrison badge på og klar til at gå ind. Samling CD'er her, boxsæt af forskellige art. Der er over 100 CD'er, jeg ved ikke helt hvor mange. Der er videoer, flere videoer, bøger. Han var kun 5 år gammel, året var 1979, og Beatles var for længst opløst, da Morten Steen Nielsen fik en musikalsk åbenbaring for livet. Storebror kom hjem med en Beatles-plade. Det ene er en kombination af det visuelle at se de fire personer, og den udstråling, de havde, og den energi, der var i musikken, som tilsammen er gået op i en eller anden højere enhed, der kan appellere til selv små børn. I 23 år har de fire fra Liverpool fyldt lige så meget i Mortens liv, som var de store brødre. Og det har givet en stor samling og gjort ham til en af landets førende Beatles-kendere. Selvom man får en masse andre ting at tage sig til efterhånden, så man bliver lidt mere voksen, så kan jeg ikke lade være med løbende at følge med i det og abonnere på Beatles-bladet fra England og hele tiden følge med i tv, når der er et eller andet, sidde og klikke sig rundt på CNN, når der er en nyhed eller noget i den stil. Og her står jeg i Liverpool til Paul McCartney-koncert. Jeg var 15 år og var derovre sammen med min mor, og det var hans første koncert i hjembyen i 13 år eller noget i den stil. Og det er nok en af de allerstørste oplevelser som Beatles-fan. Morten har studeret musikvidenskab og skrevet mange opgaver om de fire fra Liverpool. Han har også haft et ophold på Harrison og McCartneys gamle skole i byen, og til med selv prøvet at spille i den legendariske Cavern Club. Det historiske element her kan man blive ved med at grave i, og det der har jeg stor interesse for. Og så også begyndt selv at spille musik der i en tidlig alder, på grund af The Beatles. Ringo Starr havde jeg også den fornøjelse at trykke i hånden. Vi ser et billede her, hvor vi står og sludrer. Det gjorde vi i ganske få sekunder, og fik en fin autograf der. Men det var en stor oplevelse. Altså, jeg opførte det som om, at Morten mødte en gammel ven. Og uanset at det kun varede 2 sekunder, så var det et kæmpe øjeblik for Morten. Morten havde lidt svært ved at forstå, at Ringo ikke havde tid til at stå længere og snakke med ham. Og Mortens kæreste har så småt vendet sig til nu og da at være fan-enke. Kan du forstå den der fascination? Jeg har faktisk lidt svært ved at forstå den. Men altså, han er fuldstændig vild med dem. Og hvad de gør, hvad de end gør, så er det godt. Så kan de gøre noget, der er mere godt, og noget, der er endnu mere godt. Og så lige en fantest, der nådesløst vil afsløre, hvor langt ud i krogene Mortens viden rækker. Hvem handler sangen Martha, My Dear om? Paul McCartneys hyrdehund. I hvilken indspilning bruger George Harrison første gang en sitar? På Norwegian Wood fra 1965. Hvad var John Lennons lykketal? 9. Er det dit endelige svar? Ja. For et år siden døde George Harrison efter længere tids sygdom. Årsdagen bliver markeret blandt andet med en pladeudgivelse med hans sidste sange. Det er ligesom at ens gode ven lige pludselig er væk. Det er en mærkelig følelse, når man ikke kender manden rigtigt. På årsdagen for George Harrisons død var der i fredags mindekoncert i Royal Albert Hall i London. Her var blandt andre Paul McCartney og Ringo Starr på scenen, men også Monty Python, Eric Clapton og Harrisons søn, Danny. Og en af de meget eftertragtede tilhørerpladser havde Morten sikret sig. Hej, det er Morten. Jeg er til George Harrison mindekoncert i London, så læg en besked.
Og nu er vi så nået til de hellige haller, Abbey Road-studierne, hvor Beatles indspillede størstedelen af deres plader. Det var simpelthen inde i de her studier, og man kan se, der ligger en buket blomster derop, som der nok er nogen, der har lagt i anledning af, at George Harrison døde for et år siden. Og nu er vi faktisk foran Paul McCartneys hus i London, og jeg tror, han er hjemme, fordi vinduet står åben, hvis man kigger herop. Noget af et eller andet symfoniorkester lige går ind, luften sitrer, og alle er helt oppe på tæerne. Og hver gang der kommer en bil kørende forbi, der ser lidt fin ud, så står vi og kigger, hvem er det nu? You know what? It's a little too crazy. Jeg tror, det er den største Beatles-aften i mit liv, måske. Det kunne det nemt blive. Så er de tunge døre her ind til Royal Albert Hall lukket hermetisk i, og det betyder også, at de er lukket for alle kameraer. Der må overhovedet ikke vises klip fra den store aften før en gang til næste år. Så vi må nøjes med et par klip fra prøverne. Det var så, om George var her i dag. Så, du virker lidt rørt. jeg tror, at vi nåede til something med Paul McCartney på ukulele, så fik man nok en lille eller en lidt stor tårer i øjnene og en dunk i halsen. Uden oplevelsen, ja, så sikrede Morten sig også flere fanreliquier fra koncerten. For eksempel blomster fra sceneudsmykningen og musikernes egen liste over aftenens repertoire. Og det skete selvfølgelig i hård konkurrence med andre fans. Søndagsmagasinet er forbi for denne gang, men vi er til